velkommen til One Hour Special af The Forest. I har længe, længe spurgt. Og nu, putte. Det er min hund. Jeg vil simpelthen ikke se hende forresten. Putte. Ja, kom. Kom. Ja, jeg tror ikke, I kan se hende. Tak. Nej, hun gider ikke. Kom så, putte. Kom. Kom og sig hej til kameraet. Kom og sig hej til kameraet. Men jeg har så længe spurgt efter The Forest, så jeg giver en one hour special. Og hvis jeg vil have en one hour special med andre spil, så vil jeg gerne lave det. Men det vi skal, det er, at vi skal ind på mit load game. Og nu kan jeg jo ikke klippe ind eller noget, så hvis jeg laver en fejl, så må jeg meget gerne undskylde. Og lige nu bruger jeg ikke Sony Vegas, jeg bruger OBS faktisk. Fordi at det tror jeg kan komme til at fungere nu. Så det må vi håbe, så jeg ikke spilder en time. Plus redigeringsting. Selvom der ikke skal redigere særlig meget, men det kommer til at tage et stykke tid at uploade. Og ja, jeg er lige stået op faktisk. Så jeg skulle have været på stranden, men ja, jeg vil have game. Så. Creating Game Insta, der er kommet ny update ud. Jeg har spillet lidt af den, gået i gang med at bygge et hus, som vi for eksempel også skal have bygget færdigt i dag. Ja, så må vi ellers se, hvad der sker. Shit. Shit and stuff. Hvad siger du, Putte? Skal vi spille noget Forest? Ja, min hund, den hedder Putte. Jeg ved ikke hvorfor. Det var bare navn, det fik den. Hun er et år gammel nu. Det blev hun her for 2 uger siden. Det blev hun et år. Så det er altid dejligt. Okay, lad os se. Jeg har mit shit her. Og min effigy. Jeg elsker, hvor hurtigt der kan gå i lige. Okay, lad os lige se her, hvad vi har. Shit, man kan gemme sit inventory nu. Det kan jeg lige så tage på alt det her armor. Wow. Er vi ikke enige om, at der var en hånd der? Og så er jeg ved at bygge min cabin. Herop. Så ja, men det er mørkt, og vi skal nok nå at få bygget den der cabin færdig. Men nu skal jeg lige se, hvordan det er ved at være et stykke tid siden jeg spillede det. Vi skal tage mig slider, for nu skal vi på opdagelse. Vi skal nemlig ind, og så skal vi se, hvad der er inde i den her grotte. Nu har jeg ventet med at gå ind i den, så I kunne se det. Skal jeg dykke? Jeg er under vand. Jeg tror ikke, jeg er under vand lige nu. Finder vi vel ud af. Okay, lad os se, om vi kan komme lidt tættere på at se, hvad der er her. Så vi kan lade være at blive overfaldt. Jeg synes faktisk overhovedet ikke, at The Forest er et skræmmende spil mere. Jeg begynder at se det mere og mere som Minecraft. Der skal vi helt klart ned. Nu skal vi lige scavenge noget shit her. Der er nogle mønter, så det kan vi meget godt bruge faktisk. Så kan vi lave bomber, hvis jeg ikke allerede vidste det. Men der kommer nok også en one hour special med Minecraft eller et eller andet. Jeg har så slettet min Minecraft serie igen. Det første afsnit der er fedt. Snart der kender en, han får sat en server op og det hele. Og det betyder at jeg kommer til at lave en let play med den server i stedet for. Tennisball. Bad. Okay, lad os se her. Nu skal vi lige have vores øks frem igen. Bum. Så jeg tror, jeg laver en hel playlist næsten med måske One Hour Specials. Dem kan jeg lave en del af. Nu skal jeg nok lige have sat stop ud af gangen, så jeg ved, hvornår der er gået en time. Trækker bare 2 minutter fra. Okay, lad os se, hvad der er her. Jeg kunne faktisk rigtig godt tænke mig en lommelygt. Så jeg tror vist, at vi har nok. Nej, vi gider ikke tage tændt. Nå, det regner ind i en grotte. Det var ikke der, vi skulle ind. Vi skulle derhen. Der var noget, der var rigtig mørkt. Så lad os se, hvad det er for noget stof. Så vi kan møde en af de her tentakelmennesker der. Men nu har I sammen op at være glade, for nu har I fået jeres forest og med facecamen der. Okay, lad os se. Hernede.
ikke jeg kan se nogle mennesker. Der hænger døde mennesker. De ser godt nok molestereret ud. Tror jeg, hvis det rette ord må være. Der var et eller andet, der bevægede sig dernede. What would that be? Jeg kan ikke se en skid, derfor jeg hader highlighter. Jeg skal skaffe en lommelygt. Så hurtigt som muligt. Jeg mangler stadig 52 locks. Det er spændende at se, om jeg kan finde ud igen. Hallo. Få nu tændt din lighter. Det kan være, at vi skal prøve at bygge sådan en houseboat på et tidspunkt. Jeg ved ikke, om der kan være nogle grotter, hvor der simpelthen bare ikke er nogen i. Men hvor det så bare er ting. Er der nogen hernede? De der monstre, de der tentakelfolk der, de skulle vist blive en hel del mere aggressive. Nu skal vi se, jeg er faktisk lidt paranoid for, at jeg får verdens største jumpscare lige om lidt. Hvad fanden var det? Hvis det er, jeg ikke kan se en skid. Hvad er du? Ligner en lille baby. Der var nogen. Ved hvad, lad os springe chokket over. Jeg har ikke været død nu, det vil sige... et år lidt flere end jeg troede. Vi har gjort sådan, at øksen den skader en del mere, så lad os se om vi... han blev destroyed. Ej, jeg patter. Der er mange. Det er ikke rart, når jeg ikke kan se noget. Okay, jeg skal vist have lavet den. Det var ikke den, jeg vil have frem. Der var du. Ja. Hvis du nu kunne tænke dig at give mig en lommelygt. Øks. Det skader meget mindre. Det er ikke sådan, at du er færdig efter to slag. Det er da altid noget. Bitch! Hvad er du? Det er der også nogle flerearmede bæster. Faktisk selvom vi kan dræbe en af dem. Det kunne vi ikke. Okay. Det er vist et tegn på, at jeg... nu er jeg vågnet op i den her pisgrotte. I mindste så er det ikke talt for at være død, så lad os snakke. Jeg har minimal liv. Vi skal have noget medicin. Sådan der. Medicin. Okay, så lad os faktisk komme ud af den her, men først skal jeg altså lige have en smøg. Det må jeg lige bage over med, så jeg så på, at jeg ikke bliver overfaldet og rapet på samme tid. For det kunne virkelig, virkelig sutte. Så er det bare lige det spørgsmål. At jeg ikke har nogen lighter. Nå, jeg må vente. Det var vel nok ærgerligt. Er det ikke her, jeg lige har været? Fair nok. Jeg har med ben. Så smadrer jeg med min lægmuskel. Lægmuskel. Ikke lægmuskler, men lægmuskel. Okay, så lad os bare se sprint ud herfra. Det var noget et syn, vi lige fik. Jeg tror, det er den rigtige vej ud af. Det kan ikke være andet næsten. Kan det?
Nej, det kan det ikke. Altså, der er et eller andet galt. Hvis det er den samme rolle, det er spændende. Covered in blood. Wash it off to avoid. Det er ikke den samme rolle, for der står nogle røvhuller. Det kan jo bare være, at jeg ikke så dem før. Run. Forest run. Okay. Lad os faktisk komme væk herfra. Jeg tror altså, det er det samme sted. No. Ej, fuck. Ej, jeg sidder fast. I var der ikke før. Men goddag. Slår dig med ben. Okay, hvor den her vej, vi skulle. Nå, oh, I kommer, Tammer. Det skal ikke have lov til fedt. Jeg har jo kun hus lige ude foran jeres massive grotte. Lad os håbe på, at de kan komme ud. Det kunne virkelig være lidt nederen. Okay, da, vi var faktisk ved vores hus. Så jeg tænker bare lidt, lad os få bygget noget shit. Vi kan få bygget en FG. Hvor er der for en FG? Lige herop. Med vores fremtidige hus. Vores cabin in the woods. Men det her, det er jo teknisk set alpha 1.4, I think. Jo, det er det. Så jeg ved godt, jeg lavede delt op i sæsoner og sådan noget der, men der var to afsnit i én sæson fra 0-3'eren der. Men det er fordi, at spil, altså lige snart du har udforsket, hvad der er nye opdateringer, så er der ikke så meget at lave om, når man allerede har lavet så mange videoer, så det må jeg lige kunne bære over med. Det er derfor, jeg lavede den her One Hour Special. Og jeg får bygget noget shit, selvom den tager helvedes lang tid at uploade. Og rendere, det tror jeg også har et godt stykke tid. Faktisk. Så ja, lad os egentlig bare få hugget nogle træer. Ja, wow. Nej, det kan ikke passe. Der kom ikke kun. Åh, de kommer der. Okay, der kom lidt mere end to. De kommer direkte for at få hævn. Det kan de da bare gøre. Cause I don't care. Jeg kærer faktisk. Hvor er I henne? Jeg skal have jeres hoveder. Åh, I ser anderledes ud. Okay. Ja, lad mig fuck jer op. Kom så, kom her. Det er faktisk meget vigtigt, at du dræber ham der, fordi han, henter sine andre venner. Så lad os faktisk se, om vi kan få... Okay, han kan bare hente sine andre venner. Så vi kan bare bygge nogle flere FD's. Han er en... Jeg ved ikke, hvad man kan kalde en scout. Der kom vennerne, du er sgu hurtigt. Fuck, der mange. Du er totally naked, og du har ikke en... Pick. Han har ikke nogen pick. Okay, luftløbende mennesker. Det giver om super meget mening. Dø. Eller noget. Dø. What, man, der er mange. You got destroyed. Og så fik jeg ikke eneste hoved. Nej. Nej, jeg er død. Okay. Jeg har ikke gemt. Det jeg ligger nu, det er at jeg lige først kigger min lommer. Der er en lejr der. Jeg tror på, at den virker.
den virker. Så kan jeg lige få en smag. Okay. Så er vi klar igen. Load. Nu tror jeg bare, vi starter med at bygge den cabin. The cabin in the woods. Of total destruction. Sådan er mobiler på lydløs også nu. Og det hele, det kører bare. Bare godt bruge noget drik. Puda. Kom her. Åh, er du dygtig, lille hund? Som egentlig ikke er så lille. Det er en halv hønsehund og halv labrador. Så, ja. Hun skal gå meget. Rigtig meget. Og jeg er begyndt at lave vlogs. Lad være at slikke på mig. Men jeg er begyndt at lave vlogs. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har bare lyst til at prøve. Så det kan godt være, der kommer noget ud med det snart. Snarest. Boom, power. To the people. Okay, så starter vi bare med at fælde nogle træer, gætter på. Og så håber på, at det ikke kommer og tager os. Jeg tror aldrig, jeg har spillet med en 10 dage i The Forest. Så er altid sket et eller andet med min save, eller så har jeg glemt alt om, og så kom til at trykke på start, og sådan slettet save, og alt muligt shit. Så lad os håbe på, at det ikke sker igen. Sådan, mand. Hvad sker der, hvis jeg får den i hovedet? Ikke en skid, okay. Jeg vlog godt nok øjet. Nu har jeg teknisk set ikke gjort noget, så nu skal de ikke komme og begynde på alt muligt pis. Så bliver jeg lidt sur. Nu har jeg ikke nogen hoved eller sådan noget, har jeg? Nej, jeg har kun ben og arm og sådan noget. Det kan jeg ikke rigtig bruge sådan noget, så bruge et hoved. Jeg vil lave min lille FD. Herovre. Dø. Lille kanin. Jeg kan stadig huske mit allerførste afsnit af Forest for at flå den fugl ind foran, hvor jeg huggede. Min familie, de er på stranden, og jeg er ude i en skov. Okay, wow, der kommer sgu da en del loks der. Kom her, lille fjerbind. Lille fjerbind, kom her. Nu dør du, fjerbind. Altså, det døde i hvert fald pænt groft. Okay, lad mig lige se. Dam, bam, bam, bam. Hvor mange loks fik jeg? Okay, jeg fik kun 5. Så går ikke så meget igen. Men jeg tænker lidt, hvad gør man, når der ikke er flere træer? Altså, hvad spawner de automatisk igen? Det ved jeg ikke helt, faktisk. Det eneste, vi skal nu, det er, at vi skal bygge den her cabin færdig, og alt sådan noget. Nu begynder det kraftigt at regne. Det er en ting, jeg ikke kan lide. Så det er regn. Okay, vi fælder det sidste træ her, og så går vi hen, og så sover vi. 1, 2, der er 2 der. Det skal lige huske på. Jeg ikke forstår, jeg mangler 41 loks nu, eller 39 loks nu. Jeg synes, det næsten ser færdigt ud. Så lad os se, lad os lige bygge noget her. Fire. Staining fejrer lige her. Det kan vi lige fyre igennem. Og nu snøfter grunden min hund. Sådan der. Det må da være nok, jo, jeg har nok. Fire! Jeg elsker så hurtigt, som du brænder.
Jeg synes, jeg så noget. Sikkert bare mig. Okay, så lad os lige tænde vores lille drømmefanger. Så det kommer nogle onde mennesker og tager os. Hvorfor kan jeg ikke tænde? Nå. Fem er bare vældig meget. Sov med dig. Oh shit, nu askede jeg. Udover det hele. Måske ikke lige helt godt. Nå, ja, jeg kan ikke tænde. For den. Så det er bare at rinde nogle hverdag. Endnu mere byg. Nu får vi jo se, om I kan lide sådan nogle One Hour Specials. Oh, ja, det var mega meget, der jeg sigtet. Kan jeg godt se. Oh. Pow. Ah, shit. Lad være at tænde bål endnu mere op, når du står inde i det. Nu kan jeg ikke tage dig. Du skal væk der. Så jeg forstår ikke, at der står 47 ud af 52. Der er så mange. Ja, det giver ingen rigtig mening. Nu skal vi se, hvad for træ vil være smart at fælde næste gang. Det er fordi, jeg var ikke helt vildt gerne se, hvordan det så ud, når der er gulv på. What? 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeg ved godt, hvad jeg skal nu. Jeg skal ned igennem. Hold da kæft. Det vil virkelig gerne have mig. Jeg kan stadig ikke tænde for dig, din FJ. Oh nej, jeg er bange. Jeg tror, jeg gør det til nat. Okay, det er faktisk lidt noget lort, det der. De sværmer sådan set rundt om mit hus. Hvad gør vi? De er på vej væk, og... De er på... Jeg ved ikke, hvor de er på vej hen, faktisk. Jeg skulle måske sætte nogle fælder op af en eller anden art. Wow, hvad sker der for det vand der? Jeg kan godt stå og hugge det lige stille, men det ligger lige ikke mærke til. Åh, de kigger på mig. Hvad skal vi gøre? Hvad skal vi gøre? Jeg sidder ikke vel lige nede i hovedet på dem. Jop, han kommer. Oj! Det var faktisk noget af en game engine. Der kunne lige finde ud af det. Oj! Okay. Meget bedre lige, når I har lygter på. Please don't fuck me up. Hvor er du henne? The bitch. Hey! Jeg vil ikke bare efterlade et ildende spor af dig. Hvis et ild til dig selv. Fuck, hold da. Fucking idiot. Hvad fanden er der? Au! Nej. Nej. Så dø da for helvede. Hæ, løb. Hvorfor er det helt sort ved? Det er helt sort ved. Nej. Der er en ting, jeg vil nå, inden jeg dør. Nej, det kunne jeg ikke nå. Fuck. Ud af vinduet. Han kommer ikke ud af vinduet. 2 sekunder. Og den kom ud af vinduet.
Also you use my lighter. Hey. Er det en... Hvad? Okay, målet er, at vi skal have de her logs. Åbenbart, de skal med hjem. Nu fik vi da mindst en lommelygte, så lidt fik vi ud af det. Og så har vi to logs, vi er klar til at droppe dem, hvis det bliver nødvendigt. Åh, jeg vil stå ved at være sulten. Så tager vi noget dejligt lizard skin på. Okay. Lad os se at komme ud herfra. Fra denne forbandede grotte. Hvad er det, der siger sådan? Det gik da hurtigt. En god økse. Jeg skal have min loks med. Det er et must. Hvorfor kan jeg ikke samle den op? Okay, det her det ser totalt sært ud. Lad os tage en løber. Okay, mit hus ligger dernede et eller andet sted. Et eller andet sted hernede i hvert fald. Det der med, at der er nogle træer, hvis du slår på dem, så skulle der komme helt vildt mange efter dig. En dejlig lille sø. Og noget andet lort. Okay, jeg bærer en øks, en lommelygt og en lok, teknisk set. Skyd. Hvad er det? Det er løgn. Jeg har bare ikke lige sådan fundet ud af, at jeg ligger mega tæt på deres base eller et eller andet. Spis det lort. Jeg ved ikke, om det er skadeligt. Det var skadeligt for dig. Så på, at de har pisset af fra mit territorium. I hvert fald lover en ting, der er, at vi går ned og gemmer. Jeg har lommelygter det hele på samme tid. Dø! Jeg skal også være ved at være sulten. Så lad os... Så der er nogle kæmpe firben, som alligevel ikke er særlig store. Kigger du på mig? Oj! Hvorfor er det ild i mig? Mand! Hvorfor gik det ild i mig? Det vil jeg godt lige have et svar på. Nu skal jeg lige se. Hvad skal vi have i dag? Skal vi have kanin eller fireben? For vi har altid simpelthen så meget at vælge imellem. Ved I hvad vi har at vælge imellem? Kanin eller fireben? Eller fisk? Der er en fiskedam deroppe. Hvis vi nogensinde løber tør for mad. Så det er løsningen. Hey, hvorfor ligger den der? Brænd nu, så jeg kan få noget at spise. Bitches. Ja, jeg har en motherfucker øks nu. Hvad ved I? Nu har jeg også spist et fireben. Du skal have mit trofæ, lille ven. Det var så det, jeg måtte få ud af dig. Okay. Bygge en FNJ. Byg sådan en her. Vi bygger den herop. Oj, shabada. Run like hell. It is... Vil du gerne have, at jeg slår ihjel med din vens ben? Lille skaldedame.
Få dig noget fucking hår. Nogle flere babser. Der er ikke flere babser. Dø. Eller noget. Du kommer i hvert fald til at lide. Hvad fanden? Jeg vil gerne have øksen på, tak. Eller bare den her økse. Nu dør du. Ja, du dør. Ah, hvad? Se, hun fik hårdt tøj. Det hjalp. Jeg gav hende bare makeover. Jeg er 100 på, jeg så nogle flere lemestele. Nå, så kan jeg finde sten dernede. Okay, lad os faktisk lige... Hvorfor kan jeg ikke... Det irriterer mig faktisk, at jeg ikke kan tage den økse på lige nu. God og troværdig økse. Jeg vil egentlig godt lige pisse af. Jeg skal faktisk have hugget nogle træer. Og jeg vil gerne undgå at dø igen, tak. Det er en af problemerne med det her spil, synes jeg personligt. Det er så mange kannibaler hele tiden. Faktisk pisse irriterende. Nu får jeg den på igen. Det er ikke den, jeg var på. Og jeg kan stadig ikke få min gode øks på. Så vil jeg vaske alt blodet af. Bare lige sådan. Jeg står der en deroppe? Nej, det er ikke en, der står. Okay, så lad os cut down some more trees. Or something. Oh, dum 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 dum. Timber. Jeg kan godt lide, hvor slasket træerne er. Det er sådan noget, jeg personligt synes er meget komisk. Se, okay, nu er jeg tæt på at nå det nummer, der hedder 52 der. Så vil jeg gerne lige vide, hvad der sker. Se. Bum. Jeg har 53 ud af 52. Jeg kan godt se, det giver ikke rigtig mening. Smed lidt. Okay, jeg mangler et hoved. Nogle pinde og nogle sten. Min første prioritet, det er at få bygget denne hytte færdig. Ja. Okay, det her, det kan man også. Det er målet, vi skal prøve at fælde træ med en sten. Jeg vil faktisk ved at have lidt halv uden i ryggen. Det er spændende at se, hvor lang tid det tager. Det tager i hvert fald ikke kortere tid. Det gider vi ikke at vente på det der. Nå, nej. Slammen tænker, vi tager det her overfra. Træ i hovedet. Kun tre loks. Jeg tror, man kan få slet for træ, hva'? For mangler faktisk kun seks uler. Jeg mener faktisk, det. Jo, der er fisk der. Ej, øjle. Fire ben. Ting. Lort. Pik. Og patter. Slam til slam, slam, slam. Kaniner, de kan nu dykke. Det er sådan en ny ting i kaninverden. Det er, at kaninerne kan dykke. Så jeg har fået lige dagens fact. Jeg synes, jeg skal forskellige sted hen og sætte det hver gang. Se, hvor noget dejligt pynt jeg har. Mit lille... Hvorfor ligger der en lok herop? Det ved jeg ikke. Det var sejt. Okay, vi mangler faktisk ikke særlig mange. Vi mangler kun 22. Jeg synes, det er utroligt, at der skal så meget til at bygge sådan en lille bitte lortehus. Sidst jeg var inde, der kunne ikke engang gå derinde, fordi der ikke var noget gulv. Det skulle da være nu, så hvis det ikke blev bedre, så bliver jeg sur. Så går det ud over det her fireben, som det gør lige. Velkommen her, lille fireben. Bare roligt, vi skal nok være venner. Efter jeg spiste dig. Kan du komme ned i min mave og blive fordøjet.
Åh, jeg har snart ikke mere energi. Drik noget cola, din idiot. Sådan der, så der er power. Power to me igen. Jeg har tænkt på meget der med at begynde at livestream, men indtil jeg lige fundet ud af, hvad man gør, og alt det der med Twitch, og tænker lige, jeg vil have lidt flere, så vi har snart 50 subscribers. Det er jeg faktisk utrolig, utrolig glad for. Så glem ikke at like denne video og subscribe, hvis du er ny. Og hvis du er ny, så skal du bare vide, at den mentalitet, vi kører her på den channel, det betyder, at I skriver, hvad I har lyst til at se, og det laver jeg selvfølgelig med grænser. Hvis det er en totalt dum som spil cirkeline. Det har jeg fået forslag. Men det gider jeg dog ikke. Jeg har grænser. Goddag. Det er gø. Jeg siger bare munkelyd, ikke? Så ved jeg på, at min mor og søster ikke kommer vand hjem fra stranden. Så tænker jeg, nej, du gad ikke med, for du var bange for at få det dårligt. Nej, mor og far, det var bare fordi, jeg gerne vil game. Ha, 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 ha. Okay, 16 lokser nu. Og under denne proces er der 15 fireben, der er døde. Min hund ligger faktisk i min stol lige nu. Det er en stor hund. Jeg ligger i en stol. Jeg ved ikke lige, hvad den lægger mening. Okay, vi har heller ikke set nogen af dem der i et stykke tid. Så. Se hvad vi kan få bygget. Åh, slam. Hold down, please. Nu lover jeg, at vi nok lige, når vi har bygget det hus færdigt, lige fået kigget lidt på det. Så skal vi nok lave noget andet. Så I ikke keder jer alt for meget. Havde jeg? Jo, jeg havde en lok mere. Var lige der. I stedet for at... I det episode, jeg lavede dengang med Forrest, dengang jeg havde en serie med Forrest, der var faktisk mange af jer, der var træt af, at jeg ikke udforskede noget mere. Men jeg vil sige, at jeg udforskede pæn grund det her i starten. Så vi lige prøve at fælde det her træ. Spændende se, om jeg får loks eller pinde. Regner med at få rigtig mange pinde. Bare lidt sjovt, at lige så lang tid at fælde som et rigtigt træ. Så er grunden til, at der bliver uploadet rigtig meget af det samme. Det er blandt andet derfor, jeg laver den her, så lige kommer noget lidt anderledes. Men det... Ja, hallo? Jeg fik pinden. Det er blandt andet på grund af, at jeg har forudbestilt The Last of Us Remastered. Så. Så, der kommer en serie med det, og der kommer der mange afsnit af. To afsnit måske om dagen. Er bare The Last of Us Remastered. Sammen oven i alle de andre serier, jeg har kørt med Minecraft. Og med alle mine horror games som Vanish og Outlast. Og jeg tænkte, at jeg gik ned, og så solgte jeg faktisk mit Call of Duty. Fordi at jeg havde ikke rigtig lyst til at have mit Call of Duty mere, fordi jeg spilte det ikke. Jeg synes, det var blevet lort. Så jeg solgte det, og så med Watch Dogs, fordi at Watch Dogs, det er faktisk også skuffet over, efter jeg så traileren, hvor meget grafisk det egentlig lovede os. Så jeg tænkte bare, batch, så solgte jeg det, og så havde jeg så 460 kroner Watch. Eller The Last of Us Remastered, det kostede kun 360, så jeg havde 120 kroner til års. Købte jeg faktisk et horrorspil til PS4, det hedder Daylight. Jeg har prøvet at optage en episode med det, men jeg synes simpelthen, at det er så svært at forstå det og sætte mig ind i. Jeg ved ikke, om det er bare mig, der er en noob eller noget. Så ja, yeah. Det var faktisk bare det, jeg prøvede på. Men det gik ikke, så jeg synes ikke, det var sjov, og det var alt for meget. Gå rundt i spillet, og så var det fucking uhyggeligt, så der kommer en serie med det på et tidspunkt, men det bliver, hvor jeg spiller med en ven. Eller med en af jeres subscribers.
Nu er der ikke så mange af jer subscribers, der jeg nok har lyst til at skide hjem til mig. Det er lidt mærkeligt. Okay, 4 logs tilbage. 1 træ mere, og så er vi done. Faktisk bare 2 logs tilbage, så bliver det her træ. Det er dog kun taget et kvarter, måske. Nu begynder han allerede at være sulten igen. Det var ikke så godt. Sådan, mand. Den bør nu bare have for Herman Luxen. Ja, jeg vidste det. Jeg fik jeg meget mere, end jeg skulle bruge på, i stedet for alle de andre, hvor jeg fik der 3. Jeg fik 5. Der er en dør. Jeg kan sove herinde nu. Okay, det her det er alt for blæret. Kan jeg bygge noget inde i... Hvor er den? Det er... Hvad er det her? Stickmaker? Hvad? I alverden er du... Det her det bliver jeg nødt til lige at bygge. Jeg er rigtig nysgerrig. Hvad fanden det her er? Er det sådan, jeg kan se, hvor jeg har været? Det er sådan, jeg kan sætte sådan nogle specielle steder. Flyder vi lige det her op her. Jeg er helt vild med den her dør. Men jeg er altså 100 på, at man kan bygge noget eller... Furniture. Wooden bench. Okay, den kan ikke stå herinde. Så meget ved jeg dog. Du skal stå lige her. Og så skal jeg bruge 2 lok. Jeg ved, den kræver 2 lok. Den plejer ikke at fungere så godt. Men det kan være, at den gør det nu. Jeg kan sidde ned. Okay. Sådan er vi. Prøv lige ind. Nej, jeg kan... Okay, næsten sidde ned. Fair nok. Shit. Get in my house. Faktisk lige lave et bål heroppe. Så jeg ikke skal hele vejen derned og lave mad hver gang. Nu skal jeg bare bruge en masse pinde. Og sten. Og så har jeg faktisk det perfekte sted at bo, og så skal vi nok finde noget andet at lave. Okay, det er kun sten, jeg mangler. Sten. Hallo. Okay, jeg tror ikke, jeg kan have flere sten nu. Jo, det kunne jeg. Og det er fordi, jeg mangler sten der til, at den... Okay, lad os se, vi skal... Jeg føler for, at vi skal... Vi skal sgu have kanin i dag. Jamen, jeg kan stadig ikke tage dem på. Sådan der. Kan man så gå og lyse lidt? Ja. Okay, min dør den fucker lidt. Men det er okay, det har de gjort godt. Hej Øjle. Smadrer lidt i kranje. Det var ikke dumt. Mad. Jeg er helt vild med den dør der. Okay, jeg tænker lidt, at vi gemmer nu. Og så går vi på opdagelse. Og så ser vi, hvad der er ude i the nature and stuff. En smuk solnedgang. Okay, jeg tænker lidt, at vi skal lige have det ordentligt åbent, så bliver den her lille fæsende flyaks. Ja, jeg skal nødt til at læme over med popfilter nogle gange, det er faktisk lidt irriterende.
Du ved ikke. Ligner det det, jeg vil bruge? Ej, okay, jeg skal bruge min light åbenbart. Det er spillet nogle gange, ikke? Så er det fucking forfærdeligt. Der er en sø her. Så vi kan fange en fisk. Tænd nu den lighter for helvede. Fedt. Okay, random fisk. Nej, okay. Okay, lad os se, hvad der er denne vej. Det... Hvad... Fuck er det? Når du bare en ren. Synes bare lige, det så helt vildt mærkeligt ud. Men det daylight-spil, jeg taler om der, det er så skræmmende. Nogle små børn rende efter dig. Oh, de har tam-tam. Bare ikke tænk på mig. Der. Nej. Dø. Stikker en pind i røven på dig. Kom med dit anus, søde ven. Hun var villig. Au. Okay, jeg tror bare, jeg løber. Jeg kunne godt tænke mig at komme ud og se. Hvad? Dø. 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 Okay, I blev lige pludselig mange. Tis. Jeg elsker den lyd der. Okay. Load. Jeg er ved at være træt. Jeg tror... nu kommer jeg til at hive lyden ud. Nu ved jeg ikke, om I kan høre mig. Jeg ved sikkert, om I kan høre mig, så hvis I ikke kunne høre mig først, så fordi I ikke kan høre mig nu. Hvis det ikke er nogen mening. Lad os se, om vi kan få lykkelighteren til at virke igen, fordi den har været nogle tough gas og sådan noget. Så bare... Så lader man bare ligge lidt, og så virker det bare lige pludselig. Skide, det er smart. Jeg har overhovedet ikke styr på tiden, fordi jeg satte den senere i gang. Så det kan godt være, det bliver lidt mere end en time. Eller noget. Og den her video kommer måske nok til at dække over 2 dage, fordi det er en times video. Det tager et stykke tid at uploade. Og så videre. Jeg er in my house. Ain't no one creeping around in my house. Okay, så det er bare, om vi skal gå lidt mere på opdagelse, men vi skal bygge noget mere. Båd. Jeg har ikke prøvet at bygge en båd endnu. Heller ikke. Jo, jeg har bygget en båd. Jeg har også prøvet at se hejre. Det gør jeg i episode 6 engang. Men det her er ikke nogen episode, det er en one hour special. Så lad os prøve at bygge en båd. Ej, jeg ved hvad, de gider ikke ind til at bygge en båd. Den har... Må jeg ikke stille den? Nå ja, det er den der bugger. Okay, lad os se hvad ellers er ting. Traps. Der er der. Storage. Skal vi ikke bruge til en skid? ABC. How to survive for noobs. Ej, døde kannibal. Ej, hvorfor har jeg ikke tænkt på at tage nogle af hans kropsdele før? Og putte op på min FDA. Min FDA. Ej, det virkede, jeg har... God FDA. Jeg har mit bål her. Så er med, jeg har en ekstra fod. Mit navn, det er Sten. Dødlødlød. Mit ekstra ben. Dødlødlød. Jeg kan ikke finde ud af at sidde ordentligt. Dødlødlød.
Okay, jeg har været så vist en del fire. Fire is burning from my house. Det ved jeg ikke, se det der mener med forest. Nu har man ligesom gjort det, der kan gøre, så er der ikke så meget mere at gøre, end at rende rundt og fuck rundt, ligesom vi gør nu. Så jeg glæder mig til at spille det færdigt, og der kommer meget mere på af ting. For lige nu, det er kun for jeres skyld, jeg ikke gør det, men der gider jeg ikke til at bygge væg. For det tager simpelthen så lang tid også. Hello. Jeg tror, at Minecraft er den. Det er svært at efterligne Minecraft. De vil efterligne lidt på måde, også på en måde ikke. Med alt det med custom building og byggeri og sådan noget. Men med at du bygger på... hvad hedder det? Jeg kan ikke se, hvad det hedder. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Jo, du bygger ting, der står på navnet, det kommer tit til at flyve og sådan noget. Fordi at det gør det ikke i Minecraft, fordi der er alting flat, og alting er symmetrisk og så videre. Jeg ved ikke lige, hvad fanden jeg lige sagde. Jeg ved ikke engang, hvor jeg er på vej hen og løbe. Der er noget sø hernede af en art. Måske vi skulle prøve at svømme derud på den lille ø. Vi skal ud på øen. Og det bliver dybt nu. Ej, det ser godt ud under vand nu. Jeg er den eneste, der synes, det ser totalt sært ud. Oh, der kommer de. Jeg kan næsten ikke svømme, for jeg hakker. Sjov, hvordan han kan svømme med en lommeløb og sådan en sten i den ene hånd. Ikke noget med at synke. Ikke her. Dun. Det kan være, at man kan lukke derovre nu. Det plejer man faktisk ikke kunne. Following area not available in this build of the game. Check back soon. Det sagde I også for en måned siden. Så nu har jeg tænkt mig at hoppe i havet. Hoppe i havnen med dig. Sådan der. Jeg er under vand uden faktisk at være under vanden. You're cold and wet. Build a fire to get dry. Godt nok meget svømme. Jeg har fundet ud af, hvis I kender YouTuberen Soda, tror han hedder, og Benny One. Da jeg sad og så en deres video og sådan noget, så lige pludselig også gik det forbi mit hus. Jeg klarer, hvor fucking underligt det var. Nå, skal vi slutte episoden? Eller vi slutter den ikke af lige nu. Det skal lige... Ej, jeg fik en god øks frem. Nu skal I dø alle sammen. Kom her. Kom her, din lille fucker. Sådan kanibaler æder bare hinanden og alt muligt. Hvis lige har tiden til at gå, så den faktisk kommer op på en time. Jeg kan ikke huske, hvor meget jeg optog, før jeg startede stopbordet. Ha, du døde pænt, Gruffer. Dø! Jeg kan ikke se en skid. Kan jeg få lov til at få den her frem, lommelygts oveni? Hey, det kunne jeg godt, tror jeg. Hey, det var ikke min lommelygt. Eller er det? Au! Au! Ikke rende rundt med din fucking pandelampe. Når jeg ikke må have en lommelygt, din fede idiot. Wow! Når fanden blev I tre? Enten er det motorcykel, eller så snorker min hund. Det ved jeg ikke. Okay. Som det sidste, vi skal... Nu begynder de at rape os. Der begynder at komme virkelig mange til at rape os. Som det sidste, vi skal nå at gøre, så skal vi nå at komme over og rape deres base, og gøre livet surt for dem. Fordi de slår os ihjel bagefter. I don't care. Okay, I havde ikke en skid, jeg kunne ødelægge.
Hvad? Hvad var det? I siger underlige lyde nu. Der kom underlige lyde, plus jeg kan ikke høre en skid. Det her er jo vel et fedt sted at bo. Jeg er ude på. Jeg tror bare ikke, det vil se særlig godt ud. Wow, hvad sker der her? Okay, jeg kan ikke løbe længere end det her. Ah, hvad er du? Hvorfor ser du så underlig ud, og du slog mig lige ihjel? Det var en witch. Så er det godt nok. Sådan der. Tusind tak, fordi I så med på min One Hour Special. Jeg vil nu gå ind og se en film med min hund, mens min familie er på stranden. Som lige for det her til i dag. Men inden vi slutter af, så skal I næsten lige se min hund, så jeg tager lige op. Og se, hvor den ligger. Puta! Er du træt? Ja. Han er ikke så. Men glem ikke at smide et like. Det vil jeg værdsætte en hel del, faktisk. Og subscribe, hvis I er nye her på kanalen. Og skriv, hvad I gerne vil have mere af. Det kunne være dejligt. Så vi ses. Jeg ved ikke helt, om jeg kommer til at bygge videre på denne her forest episode, anden ting, art. Så, men. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg kan sige. Jeg prøver faktisk bare at få den op, så jeg ved, der er gået en time. For ellers så bruger jeg den. Det er ikke en one hour special, fordi at den er ikke one hour bad. Eller noget. Så lad os bruge de sidste. Nu skal jeg lige se. Sprog de sidste. Nej, ved du hvad? Fuck det. Vi ses i næste episode. Hej hej.